Ja, hej med jer. Det er jo faktisk sådan, at det er blevet til nogle uger via video efterhånden, og det er altid meget forskelligt, hvordan de her urvideoer, de falder ud. Ligesådan er det også meget forskelligt, hvordan sådan min fornemmelse for de uger, jeg får ind og får prøvet dem af. Jeg kan godt være super begejstret for det, og senere så taber det hurtigt sådan gnisten igen. Man kan sige, det er jo lidt forskelligt, hvor meget man egentlig forventer af de her forskellige ure, hvad de skal kunne, og hvordan er de designet, og det er noget, der lige falder i en smag, og det her med at se med fingrene, det er jo sådan en rigtig måde, ikke? I hvert fald sådan, som jeg har det med det. Det her ur, jeg vil prøve at vise jer den her gang, det er i hvert fald helt klart et ur, jeg har glædet mig sindssygt meget til. Det er sådan, at Claus fra CT Watches har været forbi igen, og det er jo egentlig i kraft af, at han sådan får fundet nogle varer frem fra den store verden. Han tør at tage noget hjem, som er anderledes, og så på den måde så støder man ind i noget, som man aldrig nogensinde ville have drømt om, og måske aldrig havde hørt om. Og jeg havde aldrig hørt om det her mærke fra, hvor findes det her firma, der hedder Andersman, eller Andersman på engelsk. Men Andersman eller Andersman er jo sådan en lidt sjovt, da jeg hørte navnet, der tænkte jeg, hvad Pokémon, hvad ligger der? Hvad er egentlig sådan baggrunden for mærket? Og ganske kort, så er det sådan, at jeg har fundet nogle interviews på nettet med ham, der laver de her ure, og fået sat det i værk, det hele. Det ene hedder Raymond Chan, og han er sådan grundlæggeren af det her mærke. Og selve navnet er egentlig hans søn, der hedder Anders, eller Anders, og det er så trukket sammen med Man, som har fået et ekstra N. Og det gør, at altså på den måde er det så blevet til det her specielle navn, som jeg synes, det er sådan lidt komisk, og altså på den gode måde. Jeg synes, det er lidt skægt, og det er også helt klart en, jeg synes, charmerende måde at finde et eller andet navn, ikke? Altså, men når det skal være, så finder man, og så tager man sin søn ind i det på den måde. Han bliver sådan spurgt lidt om nogle forskellige ting, blandt andet, hvornår hans første dykkerur, hvornår han fik det fik han af sin far i en alder omkring 10 år eller sådan noget. Og men da han begyndte at designe de her dykkerure, det gjorde han i 2014, og han havde ikke sådan nogen baggrund for at lave de her ure. Han havde selvfølgelig haft en masse forskellige slags ure, og noget af det her er også inspireret af noget af det, han har haft, blandt andet Panerai helt sikkert. Han havde egentlig en anden virksomhed, som hans far startede op. Det var åbenbart et Hongkong firma, der sælger glitter, pigment og farvestoffer, og sådan en familievirksomhed. og det har de haft i, ja, det er så 60 år siden, eller igennem 60 år eller noget lignende. Så vi har også spurgt om det her med, når man er baseret, eller har base i Hongkong og vil lave et ur med schweiziske værker og sådan noget, hvordan om ikke det er svært at komme i gang med det. Og som han siger, det er rigtig svært, især fordi når man er ny i den her branche her, så er det svært at få, man mangler kontakt og så videre. Så hvis man vil lave nogle ure, der er sådan lidt mere specielle, som stiller nogle krav, blandt andet det her, det er sådan 1000 meters ur, ikke? Så stiller det nogle krav, og det lykkedes ham at finde et par firmaer, som vil være med til, eller som vil gå ind i det, og det er så det ene af de her to selskaber, han så stadig arbejder sammen med. Han har valgt en størrelse på uret på 47 mm, hvilket er et stort ur, og hvis man smider det på håndledet, nu har jeg har et andet, et U-boat her, men hvis jeg lige, og det er sådan normal størrelse, vil jeg sige, det er 44, man kommer op i den her størrelse, så har man et stort ur med en størrelse på 47 mm, og han bliver sådan spurgt omkring det her med, og når man vælger 47 mm ur, om altså det er ligesom tendensen går jo lidt op og ned, nogle gange så er det jo, går man mod de små ure, og nogle gange så går man lidt op i størrelse. Altså han synes, at dykkeure skal op i den her størrelse, og der er altid plads til nogen, der laver store ure. Altså selvom tendensen er til nedadgående, så er der også plads til nogen, der ligesom kommer med nogle
lidt mere, altså lidt kraftigere ure. Og jeg har det fint med den her størrelse. Det er lige nøjagtigt spot on, hvad der passer mig, synes jeg, på mit håndled. Og det er egentlig... jamen, der er flere ting i det, som egentlig gør, at jeg er faldet for uret, og det har de rigtige, hvad skal man sige, ting, som jeg godt kan lide ved det. Han bliver selvfølgelig også spurgt om det her med, hvad han er inspireret af og sådan noget med design. Og det er klart, at Panerai er, altså det har påvirket det, især når man kigger på den her sandwich dial. Men egentlig, jeg synes ikke, jeg kan se, altså jeg kan ikke se Panerai i det her på nogen måde. Det kan jeg ikke sådan. Altså der er sådan lidt forskellige, blandt andet Block to Watch anmelder også uret og er faktisk ret begejstret for det. Han nævner også med den her Panerai ting. Jeg synes et eller andet sted, at det har formået at lave sit eget. Selvfølgelig har det lånt nogle ting. Altså hvis man kigger nærmere på det, kan det godt være, at det har lånt det her med sandwich style lidt, og også andre, der har gjort. Men hvis man forestiller sig, at Panerai skulle udvikle et ur videre, så kunne det sagtens være i den her retning. Jeg synes faktisk, det er utrolig smukt. En meget klassisk med viserne, helt enkelt. Og så er der sådan en lollipop sekundviser, skiven, den her mørke skive, og i det hele taget synes jeg faktisk, at det er helt, helt fint, hvad skal man sige, altså det er rent i sit design og sit look, og jeg kan godt lide det, jeg synes det er smukt. Der er en keramisk krans her, og den kører de her 60 klik, sådan, det er jo sådan lidt voldsomt, kan man godt sige, når mange kører 120, men det er helt perfekt, altså det kører lækkert, præcist, og det har en, dem af jer, der prøver det her, I ved, når man taler om, at det har en god feel, ikke, når man kører på det, og det virker ikke som sådan noget plastik, men sådan meget kontant, og det klikker som små bitte, det har den her lyd af ligesom små stykker glas, der lige slår mod hinanden, det lyder måske underligt, men det er sådan meget kontant og lækkert, og rammer præcist, når man stopper det igen. Jeg synes, det er fint med selve den her, de her facetslæbende kanter, de går også igen på selve kronen her. Og kronen har det her A for navnet Andersmann. Så har vi jo selvfølgelig værket hernede. Der ligger sådan et ETA 2892 A2 værk. Og fordi kassen er så stor, så ligger værket herinde som sådan en lille værk, men så har man så givet det sådan en slibning herude, som også er på selve værket. Det gør egentlig, at det ligesom falder lidt mere sammen. Det bliver ikke skilt ad så meget, når man ser ned. Det giver egentlig et flot view på det. Man kan jo altid diskutere om, altså der er jo det for eksempel, hvis man tager min viewboat her i en lille størrelse, det findes jo også i kæmpe, der passer værket faktisk fint inde i selve, hvad hedder det, kassen her. Og det er klart, at med sådan en stor kasse, så vil værket jo have den her og vil syne mindre. Men det er rigtig flot lavet. Og han bruger de her schweizerværker i urene, og det koster selvfølgelig en lille smule mere, end der er rigtig, rigtig mange andre producenter, der kører med japanske værker i, og det kan være fint nok med det. Han laver 100 styk, altså det er sådan limiteret til 100 styk, de her forskellige modeller, han får produceret. Og det er der ikke, altså det ser man rigtig mange steder, og jeg tænker egentlig ikke, jeg vil så meget nævne mere for det her interview. Jeg har sådan taget det meste af det, og så vil jeg ligesom sådan selv tage over med min egen sådan fornemmelse. Altså, da jeg så uret her for ikke så længe siden, som sagt ved Claus, så tænkte jeg, at det her skal jeg bare fat på. Altså det er sådan set ligeglad næsten hvad, det må jeg eje. Og det findes også i nogle titanium udgaver, og for mig der er den her ståleudgave med de her super fede slibning. Det var den for mig, der var den flotteste af dem. Claus har så sat en lækker læderrem på, og det kan uret sagtens bære sådan, i stedet for en gummirem. Det bliver sådan et super fedt look, der kommer på uret, når det får læderremmen på, og jeg er nødt til sådan at prøve lidt af hvert, ikke? Så det bliver nok den her læder, eller ruskens rem, jeg sætter på igen, fordi den er virkelig fin. Så kan man så diskutere, det er sådan, at der er 26 mm imellem hornen hernede, og det giver altså en meget, meget bred rem, og der kan man altså
Man kan jo tage en rem, der har samme bredde hele vejen igennem, og man kan så også tage den rem, der følger med blandt andet, og den er så, den kører ned i en, altså fra de her 26 til, jeg mener det er 22, og det gør, at altså det spænde, der følger med fra, det er sådan slebet ind her. Det er faktisk meget, meget fint, og remmen ligger godt inde i den her. Og så er der selvfølgelig det her navn på, altså deres logo også. Og det er lidt sjovt, fordi måske fordi de kommer ude fra østen af, så har man jo små håndled, og derfor så er der en lidt kortere gummirem med, og der er også en lidt længere gummirem med, som ikke på nogen måder er lavet sådan, at den skal sidde uden på en dragt eller sådan noget. Det er ikke derfor. Altså, det er, jeg tror, det er tænkt til markedet. Altså, de sælger de her ure. De er lidt ukendte op på vores bredde grader, men de sælger faktisk urene. Altså, største marked er i Østen, helt klart. Men det er egentlig lidt synd, at man ikke kender mere til den. Fordi sjældent har jeg set mere lækkert ur, og kvaliteten er altså top i orden. Og så kan man godt være lidt bange for, måske, at det er et for stort ur til, altså mange vil være lidt skræmte af det. Men jeg kender der rigtig mange, som synes, at det er fedt at have et stort ur. Og her, når man mærker efter sådan på finishen, altså det må ligesom være det, der er afgørende også. Så er der de her flotte, slebende kanter på uret. Men der er sådan en, det er ikke skarpt på nogen måde, det er sådan rigtig lækkert. Og meget, meget super fine, små polerede kanter, der gør, at komforten ved uret er, eller den der feel, når man rører ved det, den er helt, altså virkelig top i orden. Det er noget, ganske ikke noget af det bedste, jeg har haft i hænderne, ud fra, altså set ud fra den her fornemmelse, når man rører ved det. Fordi nogle gange kan man gå op på mikromærkerne, så kan der være lidt, nogle små hjørner eller et eller andet, hvor man føler, at de er lidt skarpe. Det er ikke sådan helt gennemført. Her er det fuldstændig gennemført med kvaliteten. Den er, altså, det er perfekt, vil jeg sige. Så, jeg ved ikke, jeg får sådan lidt uheldig spejling med i glasset heroppe for lampen af, så det er sådan lidt irriterende. Men lad os lige kigge lidt på lumen. Jeg tager lige og fyrer min lille lygte af her, og så kan man se her, der er altså virkelig drøn på den her lumen, der ligger nede i den underste del af den her sandwich-skive, så den lyser helt klart gennem natten, og 1000 meter som sagt, et 4,5 mm tykt safirglas på fronten, og et 4 mm tykt safirglas på bagsiden. Og man kan sige, at et dykkerur bør jo ikke have en glas bagside, men da jeg jo ikke på nogen måde bruger dykkerur, som det bliver brugt rigtigt, men det er sådan en skrivebordsdykker, som man kalder det, så er det her helt perfekt. Jeg kan godt lide, at man kan se ind til værket, Det kan næsten ikke blive mere rigtigt i min sådan optik. Altså, jeg nyder det på den måde. Så den keramiske krans ude, synes jeg, er fint dæmpet i sin, altså farvemæssigt af det hele. Det har sådan et rigtig klassisk look. Viserne hernede er helt enkle. Og som sagt, den her lollipop sekundviser er også i samme, altså holdt i samme farve. Der er ikke noget med, det skiller sig ud på nogle af de andre modeller. Kan den have en blå farve eller noget? Og det er, ja, så træder det lige en step op i en anden retning. Her er det helt, synes jeg, klassisk. Så det kan altså bæres både med læder, og det kan også bæres på gummi og så videre. Og det, jeg synes virkelig, det er et mega fedt ur. Så det bør man altså lige have øjnene, sådan synes jeg, åbne efter, at det her er sådan et godt alternativ. Og prisklassen på sådan nogle ure, de ligger omkring 14, 15, op til 20.000 kroner. Så jeg synes, man får virkelig masser af ure for de penge. Ja. Jeg tror ikke, jeg vil sige så meget mere om det, andet at det er topkarakter i min bog, og på filen omkring uret og design og sådan noget. Jeg er sindssygt begejstret, virkelig. Så det må være alt herfra, og tak fordi I kiggede med. Hej hej.